Yes, hej Anne E. Jeg er nødt til at blive hjemme med barnets første sygedag. Sidste gang gik vi i gang med at arbejde med reformationen og Martin Luthers brud med den katolske kirkes idé om, at man kan betale sig fra synd ved afladsbreve, og sidenhen hele ideen om, at kirken står imellem mennesket og Gud, og at gode gerninger kan være vejen til frelse. Martin Luther han når frem til, at den eneste vej til frelse er den personlige anger og Guds nåde og personlig nåde over for den enkelte. Deri kommer frelse, og dermed så lægger han også op til, at kirken den ikke skal være en selvstændig institution, men alle mennesker i og for sig skal være præster i en eller anden forstand, deres egen præst. Derfor så bliver kirken lagt ind under kongen. Kongen han bliver meget rig og mægtig herhjemme i Danmark. Kirken bliver skubbet ud af rigsrådet, og vi får det vi kalder en domænestat, hvor kongen er den absolut største jordbesiddelse. Kongemagten er styrket, og vi kalder det også den periode, der følger adelsvælden, fordi at adelen er den sidste stand, der sidder tilbage med magten i samfundet. Reformationen finder sted under renæssancen, og de to ting hænger sammen. Sidste gang gik I gang med at arbejde med at formulere en problemformulering til, hvad vi kunne bruge den kilde, der hedder Erasmus af Rotterdam til, og hvor velegnet den var til det formål, som I havde fundet på. Og det skal vi arbejde videre med i dag. Det vil sige, at I skal tage den her tekst af Erasmus af Rotterdam, og Erasmus han var jo den her renæssance-tænker, som også var kritisk over for kirken, men modsat Luther, så bryder han ikke med kirken. De er ikke samtidige, og de korresponderer tit, skriver breve til hinanden, og egentlig på mange måder på bølgelængde, men de ender med at bryde med hinanden, specielt fordi at Erasmus af Rotterdam mener, at man kan gøre sig fortjent til frelse igennem gode handlinger, hvilket Luther synes er helt hul i hovedet. Men de repræsenterer den samme kritiske tankegang i forhold til kirken, og derfor så har I fået Erasmus af Rotterdam-teksten udleveret. Erasmus han forholder sig kritisk over for hele ideen om afladshandel, over for tilbedelsen af helgener, over for rekviligie-berøringer, og det skulle gøre noget særligt godt, og at man får det sidste olie, så kan man lige få lov til at hoppe direkte i himlen og sådan noget. Så han er enormt kritisk over for den praksis, der er i kirken, og beskylder jo også kirken reelt for at være drevet af gærighed, altså ønsket om guld. Ja. Så I var i gang med at arbejde. Hvad kan jeg bruge kilden til? Så skal I svare på det spørgsmål, I formulerer der. Hvad kan jeg bruge kilden til? Der laver I spørgsmål, og så skal I svare på det spørgsmål, og så skal I så til sidst vurdere, hvor velegnet er den kilde til disse formål. Det vil sige, at I skal være i grupperne. Og ude i grupperne, der skal I så arbejde, og I kan se her, hvis I går ind under renæssancens spørgsmålstegn, der skal I arbejde indtil kl. 8.30, og så skal I bryde op. Og jeg regner med, at Anna, Jens, Frederikke, Freja, Laura og Signe sørger for, at grupperne bryder op og mødes med de andre grupper. Og det skal I så gøre så godt I kan. Jeg kan jo ikke helt... Hvis der er noget, der glipper, så må der mangle nogle i de enkelte grupper. Jeg har lavet dem tilpas store til, at de burde kunne være velfungerende på trods af dønigter. Og der mødes I så i grupperne, så sammenligner I det, I har arbejdet med, og prøver til sidst at runde af på, hvad er formålet med kildekritik, og hvad er sammenhængen mellem renæssancen og reformationen helt overordnet. Så bagefter det, så får I så en ny opgave, som hænger sammen med den lektie, I har haft i dag. Der skal I så tilbage i jeres grupper, så er det slut med at arbejde i matrixgrupper. Laura, Signe, H, Emma og Belinda, det er jeres opgave, at grupperne splittes der 8.55 cirka. I skal også sørge for, at der er nogenlunde fremdrift i jeres matrixgruppe. Og så skal I så ud i jeres respektive grupper endnu en gang, dem kender I jo godt. Og der skal I så ud og arbejde med, noget der ligger i forlængelse af det, I har læst derhjemme. Det var sådan, at det I læste derhjemme, det var jo en kort tekst om forskellige synspunkter på reformationen. De synspunkter, de kommer så til udtryk i nogle tekster, som er repræsenteret herunder. Og hvis I kigger inde på hjemmesiden her, så kan I se her, at der er en link til elevmappen. I klikker på elevmappen, og inde i elevmappen, der finder I jeres respektive grupper, og inde i der går så ind, og så finder I så den, der hedder synspunkter om renæssancen, eller kopi af synspunkter om renæssancen. Og den klikker I på, og åbner den, og så er I klar til at gå i gang. Og det der, I skal lige ignorere det her.
i første omgang, og så bare gå direkte ned og se, hvad er det for en tekst, jeres gruppe skal arbejde med. Og der går I så ind, og så udfylder I den kolonne, som passer til jeres tekst. Og det der er ideen med det, det er, at I skal gå ind og arbejde med, hvad er egentlig synet på renæssancen. For at blotlægge det, så skal I prøve at se på, hvad er synet på middelalderen, hvad kendetegner middelaldersamfundet ifølge jeres tekster, hvordan adskiller det sig fra renæssancesamfundet. I skal se på, hvad er synet på renæssancen, hvad var det nye, hvad kendetegnede renæssancens menneskesyn, hvad kendetegner renæssancesamfundet, og hvorfor opstod renæssancen. Sådan nogle spørgsmål sætter jeg ind der. Og til sidst så skal I prøve at forholde jer til, hvad var holdningen til renæssancens historiebevidsthed, og dermed mener, hvad var holdningen til renæssancens selvforståelse som en ny tid, som en genfødsel af antikken. Og det skal I så udfylde her. Og det har I så i det resterende halve time til. Læs jeres tekst, kig i dagens lektie, eller klik via det her link ind på teksten her. Og så vil I se her, at gruppe 1 og gruppe 2, det vil sige Laura, Signe, H, Thea, Belinda, Freja, Luna, Dida og Rikke. I skal så læse den her tekst af Jakob Burckhardt. Og det er 1,5 side, og der skal I så prøve at afdække, hvad er det helt, han mener. Og vi kan se her, Jakob, Jens, Frederik, Oscar, Mark, Martin, Gargo og Frederik. I skal så arbejde derimod med Jan Lindhardts lidt mere negative syn på renæssancen. I kan bare gå op i teksten, I har læst, og kigge på det. Og der kan I læse noget mere om, hvad den går ud på. Og se her, der er sådan her. Ja, det er dejligt. Okay, og så endeligt, så skal I så, ja, se, hvad siger vi sådan fast her? Sådan der. Endelig, så den sidste gruppe skal så arbejde med Jan, det må så være Michael Nordbergs syn på renæssancen, som jeg hænger sammen med. Det har nok aldrig været rigtig, nok ikke rigtig muligt at skelne mellem renæssance og middelalder. Det er nok i virkeligheden blindværk. I skal være opmærksom på, de er, der arbejder med den sidste, eller med den midterste, at et lav og et gilde, det er sådan en sammenslutning i middelalderlandsbyen, hvor det er sådan, at man arbejder sammen med andre håndværkere om at fastsætte prisen og kvaliteten af produkterne, og så sikre social lighed på baggrund af, eller udjævne social ulighed ved at sådan have begravelsesforeninger og sygeforeninger, sådan at man kan blive klar sådan, hvis man bliver ramt af uheld. Ja. Godt, jeg vil ikke sige mere. Jeg vil derimod stoppe. Jeg håber, I har et godt modul, og I får noget ud af det. Og at det er klart, at I skal tilbage i grupperne og arbejde videre med det her resten af modulen.